Det er bare fuck, hvis vi dør, hvordan er. Okay, jeg gemmer mig her. Lad os bare trap med en W på hende der. Ja. Hende der kæreste der, så hun er død. Kom. Ja, ja, bare vent. Lad os bare gå forbi dem og så ødelægge den. Er du klar? 1, 2, 3 nu. De er alle sammen. Dræb dem! Efter dem! Løb lidt nu! Jeg er død. Døde du? Du har den, du har den, du har den. Ja, du har den. Du har den. Nu kommer sejren også. Kom nu! Nej! Sejren kommer ind. Så det skal jeg lige ikke med. De er alle sammen, de var sådan, efter dem! Der er lidt bare fem mennesker, og de gjorde bare alt for at stoppe.